fanden er der hernede i den her, mand? Der er jo ikke noget, der er ikke... Øj! Fuck, hvor er her? Fuck. Den kravlede ud, bro. Den går på jorden, den fucking græshoppe. Den går på jorden, den... Aaaaah, jeg har kraftet med! Hvad fuck? Vi gælder på græshoppe! Vi gælder på græshoppe! Ej, hvor er den klok, mand?